Velkommen til Light Channel. Vi er her i studiet i Light Channel, fordi vi har valgt fremover en gang om morgenen at optage et program, som vi kalder Tidernes Tegn. Vi har valgt at lave disse programmer, fordi vi ser et stort behov over hele verden, men også her i Danmark og Skandinavien, til at sætte fokus på, hvad der sker i verden, set fra et Bibelens synspunkt, set fra et profetisk synspunkt. Vi har her i Light Channel har vi ingen politisk interesse eller personlig interesse. Vi er apolitiske, hvis man kan sige det sådan. Men vi ønsker at sætte fokus på nuværende begivenheder. Jeg er ikke i tvivl om, at der er mange mennesker, også her i Danmark og i Skandinavien, selvom de ikke har en kristen baggrund eller religiøs baggrund, som undrer sig, som tænker mig på, hvad er det, der sker i verden? Hvorfor sker det, der sker i verden, al den krig, ødelæggelse, naturkatastrofer? Så man behøver ikke at have en religiøs tilgang til disse ting. Som sagt har vi ikke en politisk agenda. Vi støtter heller ingen bestemt politisk parti. Vi tror på, at Bibelen er Guds ord. Vi tror, at hele Bibelen er inspireret af Gud, som vi kan læse her på den første slide, slide 1. Vi har en tekst her fra 2. Timotheus brev, kapitel 3, 16 her, der fortæller Bibelen os, det er Paulus, som skriver, at hvert skrift er indblæst af Gud og nyttig til undervisning, til bevis, til vejledning og til opdragelse i retfærdighed. Vi vil bruge Bibelen alene som rettesnor i dette program, også som målestok, som standard, og til tider så vi vil også bruge andre profetiske skrifter, som understøtter Bibelen. Vi vil fremhæve bestemte begivenheder og udtalelser, som vi vil sige gennem Bibelens lup og profetiens briller. Vi vil også bestræbe os på, at disse programmer skal være så faktuelle som muligt, og henvise til de kilder, som vi benytter os af. Der vil også være mulighed for at sende os spørgsmål, enten via vores mailadresse, som er info@lightchannel.dk, det var info@lightchannel.dk, eller sender via vores chat, som vi vil åbne under vores optagelser. Vi satser på i fremtiden, at disse optagelser vil blive gjort live, således at SIR kan sende eller kan stille os spørgsmål, mens vi laver disse optagelser. Igen til sidst i denne introduktion, så vil jeg understrege igen, at formålet med disse programmer er at få alle, som ser disse programmer, til at komme til denne erkendelse af. Og jeg har listet dem op her på slide 1. Punkt nummer 1 er, at Gud findes, som vi kan se her på den første slide igen. Punkt nummer 2 er, at Bibelen er sand og taler til os mennesker, også i dag. Nummer 3 er, at Gud ønsker at åbenbare gennem Bibelens profetier, at han har verden under kontrol, på trods af fjendens tiltag. At Gud har åbenbart for os, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Først og fremmest for, at vi skal tro på ham, men også fordi han elsker os og ønsker at frelse os. At tiden er kort. Alle mennesker før eller siden bliver tvunget til at træffe et valg, enten for Gud eller for hans fjende, inden Jesus kommer igen. Og til sidst, der findes ingen neutralitet i denne sag. Vi vil også invitere forskellige talere her i studiet, hvor vi vil en gang om morgenen, som sagt, laves disse optagelser. Og i dag vil jeg gerne byde velkommen til Pastor Jay. Velkommen til dig, Pastor Jay, og tak endnu en gang, fordi du har valgt at rejse hertil. Og selvom du vil tale svensk til os i aften, så tror jeg og håber, at de fleste og alle vil forstå, ellers så må vi jo bede om Helligåndens vejledning, det er det, tungetalegaven skal bruges til,
for at kunne forstå hinanden. Men lad os komme i gang med dagens emne. Dagens emne er jo meget kompleks, og vi har valgt at bruge og tage udgangspunkt i det amerikanske valg, som har været for knap en måned siden i USA. Ikke fordi vi har en politisk interesse i at debattere selve valget, og hvorfor er det nu den ene eller frem for den anden, der blev valgt, men fordi vi ser en meget vigtig, vi ser nogle meget vigtige begivenheder, vi ser nogle meget vigtige udtalelser og andre udtryk, som kom frem netop under dette valg, som Så det er jo en hel kapitel for sig selv. Man kunne sikkert holde flere timers foredrag netop om dette emne. Men her vi vil afspille den første del af denne videoklip, som vi vil tage udgangspunkt i. Det første vi har set i denne klip, den første udtalelse, der ser vi her, at Donald Trump, som er den nye valgte præsident i USA, op til flere gange udtaler sig, synes vi, noget, som er ret opsigtsvækkende, vil jeg sige. Jeg vil give magten tilbage til kirken. Ja. Så er der måske nogen, der undrer sig over, hvorfor tager vi det her op? Hvad har det med kristendommen at gøre? Vi ved også, at en del af kristendommen, en del af de protestantiske kirker, har valgt at gå tilbage til den katolske kirke. Og dermed har man jo på sin vis enten glemt eller fornægter den protestantiske forståelse af profetierne. Men for os som protestantiske kristne har denne udtalelse, den har stor betydning, synes jeg. Blandt andet fordi vi som protestanter tror på adskillelse mellem stat og kirke. Yeah, og det er det, jeg siger, og det er det, jeg tror også, Pastor Jay, som vi kommer ind på, at denne adskillelse, vi ved, at det er en af de vigtigste kriterier for bevarelsen af vores frihed. Ikke kun friheden, men også ytringsfriheden og ligheden. Men disse idealer, disse principper, disse kriterier, ser vi i dag, at de er efterhånden ved at forsvinde. Ikke kun i USA, men også mange andre steder i verden. Også i Danmark og Skandinavien og Europa, som vi vil sige på senere. Vi ser også for den mange andre politikere, og også som Donald Trump udtalte sig her, vil og presse på at forene kirken med staten. Så når vi skal tale om disse emner, Pastor Jay, om denne forening mellem stat og kirke, så jeg har nogle spørgsmål. Til dig. Har Bibelen noget at sige om det? Det er en af de spørgsmål, som jeg tænker på. Absolut har Bibelen at sige om saken, og vi kommer at se gennem programmet nogle af de verser, som tager op emnet. Yeah. Det er profeteret i Bibelen faktisk. Og jeg tænker på et ord, som Gud siger i profeten Amos, at om det er noget, som skulle ske, då sender han den her upplysning først til profeten. Altså det, som kommer at ske, han berätter om detta til profeten først. Og så mange av de profetier vi har i Bibeln gäller vår tid idag och det som har skett och kommer att ske i framtiden. Och vi kommer att titta närmare på några av de här verser snart. Og det fortæller også samtidig, at Gud har forudset, at dette vil ske. Ja. Han ved alt. Han ved alt. Ja. Og det er en af kendetegnene, det er en af
det som kendetegner Gud og guddommen som entitet, det er en del af de det også ger os tillit til Bibelen, at Bibelen er sanning. For at de her ord skrevs 2000 år sedan, 2500 år sedan, og det var præcis som det skrevs i Dagens Nyheter, det som sker i verden. Det var meget aktuelt for os i dag. Så som jeg var inde på tidligere, så handler jo dette program om tidernes tegn. Og den overvejende fokus vil være netop på disse profetier. Så hvis der er nogen, der tænker på, hvorfor går vi så meget op i det, så er det jo netop, fordi vi ønsker netop, som jeg nævnte tidligere, at i princippet bevise, at Gud er til. Gud har styr på, hvad der sker i verden, på trods af, hvad der sker i verden. Og han elsker os, derfor har vi for at vide gennem hans ord, hvad der kommer til at ske. Og det var egentlig en fantastisk tekst, du nævnte fra den gamle testamente, fra Amos. Men tilbage til denne udtalelse, som Donald Trump kom med, at vi gerne give magten tilbage til kirken. Hvilken betydning har det for verden? Men lad os starte lidt tættere på os. Hvilken betydning har det for os som protestanter? Måske skulle vi nævne kort. Måske er der nogle mennesker, der har glemt, eller måske den yngre generation har ikke forståelsen eller viden nok om, hvordan og hvorfor USA blev grundlagt Amerika i første omgang. Måske skulle vi nævne det. Ja, det faktisk var et resultat af forfølgelse i Europa. Middeltiderne flere hundre år, over 1000 år, da kirken forfølgte Guds folk, eller forfølgte alle mennesker som trodde, ikke som de trodde. Og for at forfølge menneskeligheten, brugte kirken statens makt eller statens sfære for at påtvinge sine dogmer på de vanlige folket, for de kanskje ville ikke det. Og så det blev mange martyrer under årens lov. Og til slut fik pilgrimerne tilflykt i USA, då det var for langt bort från påvekirken at nå dem der. Så den blev grundet som en fri stat, fri från en bestemt religion. Alla skulle få religiös frihet. Staten och kirken skulle vara skilda, adskilda. Så det var först och främst en protestantisk bevægelse, som dannede USA, og det er i hvert fald også en af de emner, som har været op i valget. Det var netop det, som man kalder First Amendment. Første paragraf, som er i den amerikanske forfatning, og netop adskillelsen mellem stat og kirke. Men igen tilbage til mit spørgsmål. Har det noget betydning for os som kristne borgere, hvis kirken i USA er med til at påvirke den amerikanske regering? Man kan sige, at Danmark og Sverige er som et spegel, når det gælder USA. Man tænker på Hollywood og musik, og det spredes over hele verden. Og even om landet tænker ikke, det er godt, de følger USA i mange olika avseende. Det faktisk er en profesi i Bibelen, at alle skal følge efter USA's fodspor. Det beslut, som USA genomføre, skal alle lander til slut gøre. Så det har en stor betydelse for os, som lever i Europa. Vi kommer at følge det, som sker i USA, kan jeg godt sige. Jeg tænker på, at måske er der nogle mennesker, der tænker, det kan godt være, I siger det, I siger, men vi lever i et frit land. Danmark er et selvstændigt land. De skandinaviske lande er stadigvæk selvstændige. Men har man måske overvejet at tænke på, at den amerikanske politik er i dag, og den amerikanske magt i verden i dag, er overvældende? Og jeg vil bare påstå, at der sker ikke særlig meget i denne verden i dag, uden at USA er med. Uden at de påvirker tilgangen både til den politiske side, eller
eller økonomiske side, i hvad der foregår i verden i dag. Så igen, man behøver ikke at have en kristen eller religiøs tilgang for at kunne indse og inddrømme, at USA spiller mere eller mindre en afgørende... Hvis man tænker på militær, til eksempel. Yeah. Det findes, USA har militær i kanskje 80, måske 80 olika länder runt om i världen. Ja. Ja. Og vi har som sagt vores tilgang til disse emner. Vi ønsker at vise med Bibelen om Gud har forudset disse ting. Ja. Og vi har her på vores slide 2, der har vi nogle tekster her, som vi vil læse. Og den første tekst her, som du har valgt, Pastor Jay, det er hentet fra Johannes evangeliet, kapitel 19, vers 11, hvor der står her, at, jeg skal lige finde det her, at Jesus svarede ham, du havde ikke nogen som helst magt over mig, hvis ikke det var givet dig ovenfra. Derfor har han, der udleverede mig til dig, større synd. Ja, jeg tænker her, at Jesus siger til Pilatus, at han har ingen magt. Den magt han har fået i så fald af Gud. Ja. Her læser vi på slide 2. Vi læser en tekst fra Johannes evangeliet, kapitel 19, vers 11. Konteksten er, Jesus taler til Pilatus. Jesus svarede ham, du havde ikke nogen som helst magt over mig, hvis ikke det var givet dig ovenfra. Derfor har han, der udleverede mig til dig, større synd. Jeg tænkte på her, at Jesus fortæller Pilatus, at den magt, han fik over, kom gjerningen fra Gud. Og Pilatus havde ingen magt, uden at Gud skulle ge det til honom. Og jeg tænker, det er det samme med Trump. I så fald, om han skal ge magt til kirken, måste Gud tillåte det. Mm-hmm. Så det er ikke hans betydende, men der er mange mennesker, der bebrejder Gud, fordi hvis det er Gud, der har kontrol over verden, hvorfor tillader han så, at igennem historien har vi jo set mange eksempler på, at det har været nogle grusomme mennesker, der kommer til magten. Jeg kan ikke udtale mig, jeg kender ikke Donald Trump, så jeg har ingen idé, hvordan. Jeg kan kun bedømme det, han har sagt indtil videre, det han har tænkt sig at gøre. Men i hvert fald gennem historien, hvis vi tager, der er mange eksempler, vi behøver ikke at nævne nogen navne, men der har været mange mennesker, som har været nogle grusomme individer, og som har undertrykt og dræbt millioner af mennesker, som har haft den magt. Men jeg synes, det var en meget vigtig udtryk, de brugte det her med, at Gud tillader. Yeah. Gud tillod, at disse mennesker kom til magten. Yeah. Og i den næste vers, vi skal kigge på, då det står at staten har ingen magt at ge til kirken. Ja. Og vi læser det næste vers. Og det læser vi her også på slide 2, hvor kejseren svarer de. Der siger han til dem, så giv kejseren, hvad kejseren er, og Gud, hvad Guds er. Og det står i Matteus evangeliet, som vi har læst i kapitel 22, vers 21. Hvad er det egentlig, Jesus adskiller her? Ja. Altså, vi læste ikke hele sammenhænget, men de spurgte Jesus, om det var lovligt, at de skulle ge skat til kejseren. Yeah. Og så Jesus sa, ja, det findes noget, som hører til kejseren, og det findes noget, som hører til Gud. Man kan ikke ha de to tilsammen. Det er var for sig. Yeah. Og det, som hører til staten, det er at kontrollere befolkningen, at forsørge for vægge, vatten og så videre. Alle medborgere i Danmark, eller folk, som bor i Danmark, har et ansvar til staten. Mm. Men til kirken, det er noget annet. Det er frivillige. Jeg kan høre til kirken eller ikke. Staten kan ikke stifte en lag, som siger, at jeg måste høre til kirken. Jesus siger, kirken er for sig, og staten er for sig. Så jeg vil bare sige, at staten har ingen magt at ge til kirken. Hvis kirken vil have magt,
skal kirken få den magt fra Gud. Ja. Og omvendt, kirken har heller ingen magt eller ret til at overtage en statlig myndighed. Nej. Som vi har set eller som vi kender. Nej. Vi har ikke set dem, som vi kender fra historien i middelalderen. Den næste tekst, som vi har også her på slide 2, som vi vil tage frem, det er en del af en meget vigtig profeti, og nu springer vi lige midt i det, vers 11, hvor der står, jeg så et andet dyr komme op af jorden, det havde 2 horn som et lam, men talte som en drage. Og kort fortalt, hvad handler egentlig åbenbaring 13 om? Det er vigtigt, at vi forstår, at i Bibelens profetier fra Daniels bog og i åbenbarelsen, et dyr symboliserer en konung eller et kongerike eller et rike eller en nation eller et land. Så åbenbarelsen 13 beskriver 2 olika politiske magt eller 2 olika nationer eller länder. Vi behöver måske säga politiska makter. Och den här är det annat gör, och det är faktiskt en beskrivning av USA. Och USA stiftades med 2 grundpelare, republikanism och protestantism. Republikanism, det är en stat som har en grundlag. Ingen konung. I Europa, de hade kungar och det var nog. Nu de stiftade ett land utan en konung. Så att folk alla kunde delta i regering i en republik. Kyrkan skulle inte vara som påvedömet. Härska över folk. Det ska bli en fri kyrka. Och det var protestantism då skrifterna skulle följas. Och att alla var hade frihet att välja. Vi har flere tekster her, som vi ser på den næste slide her. Vi har en tekst fra Daniels bog, kapitel 3, vers 11, hvor Daniel får at vide af englen, at enhver, der ikke kaster sig ned, det var så ikke englen her, men Daniel får at vide, at enhver, der ikke kaster sig ned og tilbeder, skal kastes i ovnen med flammende ild. Og konteksten er, at befolkningen blev tvunget til at kaste sig over for kongen, endelig. Det var jo kongen, de skulle jo tilbede. Yeah. Og vi ved jo, at Daniel valgte ikke at kaste sig ned for et menneske og for en afgud. Det var ikke Daniel, det var Daniels 3 venner, Hanania, Mishael og Azariah. Det virker ikke, at Daniel var, han var ikke til stede der. Og jeg tager det ud, for at det viser historisk, hvad sker, når en kung eller en nation vil anvende sin magt at påtinge religion. Det var en slags tilbedelse, og faktisk, hvis man læser kapitel 3 i Daniels boken, ordet tilbedelse eller tilbede bruges måske 5-6 gange. Og det samme med åbenbaringsbog. Ordet tilbedelse findes flere gange i åbenbaringsboken end alle andre bøger i Bibelen. Og så det var tilbedelse med tvung i Babylon, Nebuchadnezzar. Et meget vigtigt element, du understreger, fordi når vi tænker også på den store strid, den store kamp, som findes mellem de 2 entiteter, Gud, djævlen, det gode, det onde, så handler det jo egentlig om tilbedelse. Yeah. Det handler om, at menneskerne skal enten vælge den ene eller den anden entitet. Yeah. Vi har det næste vers her, som vi vil læse, det er også fra Daniels bog, kapitel 3, vers 29. Og der står her, at denne befaling udsteder jeg til alle folk, stammer og tungemål, enhver, der udtaler en forhåndelse mod Shadrachs, Meshachs og Abednegos Gud, skal sønderlemmes, og hans hus skal lægges i grus, for der er ingen anden Gud, der kan redde som ham. Det er meget interessant. Først ville kungen, at alle skulle tilbede ham. Det gik galt. Og sedan, som du læste, da ville at alle skulle tilbede
Shadrachs og Meshachs og Abednegos Gud. Yeah. Vi tror, det er den sande Gud, yeah. Det er himmelens Gud. Men Gud vil ikke, at vi skal tvinges at tilbede ham. Han giver os fri vilje, yeah. Ikke sant? Yeah. Så han svingte fra at vil at tvinge folk at tilbede sig selv, og sådan vil at alle skulle tilbede Gud. Mm. Det funker ikke heller. Og den næste tekst, som vi også læser her fra Daniels bog, kapitel 6, vers 7, der står her, at nu skyndte rigsråderne og satraperne sig til kongen og sagde til ham, kong Darius live evigt. Ja. Ja. Så her igen, vi kan se, at i sammenhænget, det var da Daniel kastes i leongruppet der, fordi han tilbad en anden end kungen. Yeah. Og så ville persiske riket stifte en lag, som krævde, at folk tilbede endast kungen, og yeah. ingen anden. Og det var næste riket efter Babylon, persiske riket. Og her igen, det er ikke ret. Og Daniels bog er som en liten bild af Uppenbarelsesboken. Det er historien, men det er også profetien, hvad har skjedd, kommer at ske, yeah. Ske igen. Yeah. Og vi vil selvfølgelig anbefale alle, som ser disse programmer, få fat i en bibel. Yeah. De mest aktuelle bøger i Bibelen, hele Bibelen er vigtig, men de mest aktuelle bøger i Bibelen er Daniels bog, Åbenbaringsbogen. Yeah. Det er i hvert fald, alle profetier vil gå i opfyldelse, inden Jesus kommer igen. De profetier, som er blevet åbenbart gennem disse to bøger. Vi har en citat her, men mindre, vil du tilføje noget mere til det her? Vi har en lille citat her, som vi finder på næste slide. Og denne citat er hentet fra en bog, som hedder Den Store Strid, eller Mod en Bedre Fremtid, på side 440. Og for de mennesker, som ikke kender denne bog, så har jeg tilføjet her, at denne bog blev oprindeligt udgivet i 1858 af Ellen White. Ellen White, som vi ser hende, som også bliver betragtet som Guds profet af syvende des adventister over hele verden. Og selvom der er mennesker, som ikke kender til Ellen White, men her læser vi faktisk en profeti, hvor hun skriver, at i de bevægelser, der nu er under udvikling i de forenede stater, for at sikre statens støtte til kirkens institutioner og skikke, følger protestanterne i katolikernes fodspor. Mere end det, de åbner døren for pavemagten, så den i det protestantiske Amerika kan vinde det overherredømme tilbage, som den har mistet i den gamle verden. Og igen, vores fokus er ikke nødvendigvis her på pavemagten, pavemagtens overtagelse og middelalderen, men netop på denne udtalelse, som vi startede med samtalen med hensyn til, hvad Donald Trump siger, jeg vil give magten tilbage til kirken. Her siger vi, at det ikke en direkte opfyldelse af det, vi lige har læst indtil videre. Ja, præcis. Vi nævnte også i denne citat, der nævnte vi netop den katolske kirke, så jeg har valgt at vise her to udtalelser, som kommer fra to paver. To udtalelser, som to paver udtalte sig i det sidste århundrede og i det 19. århundrede. Det kommer her på vores næste slide. Her, den første udtalelse, det kommer fra Pave Leo, den 13. 1. november 1858, hvor han siger, det er ikke mere lovligt for staten, end for den enkelte enten at ignorere alle religiøse pligter, eller til at holde i lige favør forskellige former for religion. At den uhemmede frihed til at tænke og åben at gøre til kende ens tanker ligger ikke i borgernes rettigheder, og på ingen måde skal regnes værdig for noget og support. Jeg vil bare sige, at det er ikke ret. Husk du i 1. Mosebogen kapitel 3, ja. Kunskabens træ. Ja.
hvis vi vil spise, varsågod, men spis ikke. Det var et valg. Yeah. Frihed. Yeah. Så det vi læser her, det er faktisk en pæve, og jeg tog mig den, ikke bare den frihed, men jeg synes, det er meget vigtigt at pointere, når vi kommer med den slags udtalelse. Det her, det er hentet fra, jeg har linket, folk kan slå det op på denne link her. Og det synes jeg, det er meget vigtigt at henvise, at er det noget, som den katolske kirke stadigvæk tror på eller fremhæver i dag? Mange kan sige, jamen det er noget, han sagde 1885, det er over 100 år siden. Hvad tror den katolske kirke i dag? Hvis man går over på den danske hjemmeside her, der står, at det står på samme slide her, at når han, det vil sige paven, udtaler sig, og der er et udtryk her, som måske nogen ikke kender, den hedder ex cathedra, det betyder fra sin lærestol, så udtaler paven sig definitivt. Som hele kirken hørte og lærer, der er han ufejlbarligt. Og når det sker, det er for øvrigt meget sjældent, er det for at præcisere og klargøre en trossandhed. Paven, han kun udtaler sig ex cathedra i spørgsmål om tro og moral, hvilken skal være i overensstemmelse med Bibelen og være gældende for alle tider, det vil sige gælde for hele kirkens tradition. Ja. Igen, man kan gå ind og slå det op. Det er den nuværende katolsk.dk hjemmeside, som henviser til denne udtalelse. Så der er flere ting her, som jeg synes, jeg ønsker, at vi skal påpege. Det her med ufejlbarlighed. Kan et menneske udtale sig ufejlbarligt? Men mindre man påberåber sig Guds inspiration. Samtidig så er påstanden her, at når pævene udtaler sig ex cathedra i spørgsmål om tro og moral, det skal være overensstemmelse med Bibelen. Yeah. Jeg ser et problem her. Jeg ser mange problemer. Og jeg er ikke i tvivl om, at der er mange katolikker, der er mange trofaste katolikker, ærlige katolikker, som over hele verden måske ikke været bedre, måske har ikke studeret disse emner, men jeg ser ikke kun en interessekonflikt her, fordi vi kommer faktisk til at gå igennem nogle punkter, hvor paven for nylig har udtalt sig, som når vi læser Bibelen, de to ting stemmer ikke overens med hinanden. Ja. Så jeg ser faktisk en intern interessekonflikt, fordi i den katolske forståelse har vi lige læst, er, at netop når paven udtaler sig, skal være i overensstemmelse med, med Bibelen. Yeah. Men samtidig så er det traditionen, som vi også ved, som er på lige fod med Bibelen i den katolske forståelse. Jeg har en indtil, jeg vil nævne også, inden vi går videre, som sagt på det næste slide her, fordi måske er der nogen, der siger, at det var en pæve, som udtalte sig, men lad os komme til vores tid, 1998, det er knap 20 år siden, der udtaler Johannes Paul den anden. Den, der benægter eller stiller i tvivl nogen sandhed, der skal blive troet med guddommelig og katolsk tro, eller afviser den kristne tro som en helhed, og ikke kommer til fornuft efter at have været lovligt advaret, skal straffes som en kætter. Hvem hårdnakket afviser en undervisning af den romerske biskop eller samlingen af biskopper, der udøver den autentiske lærerembede, og som har anført, hvad der skal holdes endeligt, eller som bekræfter, hvad de har fordømt som fejlagtigt, og ikke trækker sig tilbage efter at have været lovligt advaret, skal straffes med en passende straf. De sidste er min fremhævelse. Ja. Hvordan ser Bibelen på denne udtalelse? Faktisk, vi studerer, eller vi taler om åbenbarelseboken, og vi taler om Daniels bog. Den her magt,
hovedømmet profeteres som i Bibelen. Ja. At den skal upphäva sig ovanför Gud. Ja. Den önskar att bli större än Gud och bestämma faktiskt över Gud. Mm. Antikristus, att ta Kristi plats. Ja. Att öva auktoritet över Gud, över Kristus. Mm. Eller istället för Gud, istället för Kristus, istället för Guds ord. Ja. Den ska tänka sig att ändra tider och lager. Ja. Den kallas också en kyrka. Ja. I Bibeln. I selve videoklippen, som vi så tidligere, der udtaler Donald Trump også en ret opsigtsvækkende, efter min opfattelse, udtalelse, hvor han siger, at vi skal stå imod antikatolsk retorik. Ja. Der er så det første gang, det fik mig til at tænke, hvorfor kun antikatolsk retorik? Og hvorfor netop antikatolsk? Hvorfor kun den katolske kirke? Der er mange andre religioner, der er mange andre trossamfund, der kunne jo være mange andre grupperinger eller entiteter i den amerikanske samfund. Men han nævnte faktisk kun antikatolsk retorik, og det blev jo nævnt i et specielt sammenhæng under en bestemt middag. Men hvorfor tror du, at han nævner netop antikatolsk retorik? Det, jeg kan ikke sige, hvorfor han præcis sagde det, at jeg har nogle tanker. En af disse tanker er, at det findes mange millioner katolikker, som bor i USA, som han ønsker at skal ryste for honom. Mm-hmm. Uten deres ryst, kanskje bliver ikke han president. Så det var først og fremmest en politisk trick? Yeah, for at samle det kan godt være katolske stemmer. Yeah. Det kan godt være. Oftest præsident adresserer eller taler til alle olika kyrkosamfund. Og jeg tror også, Michael, at det finns mer kritik mot den katolske kirken end andre kyrkosamfund. Yeah. Jamen det tænkte jeg faktisk på, fordi siden han siger det, at vi skal stå imod denne antikatolske retorik, er der, som du siger, der er en antikatolsk retorik, og hvorfor er den der egentlig? Det er også et emne for sig selv. Jeg tror, det kan også være en varning til dem, som vil tale imod katolske kirken. Ja. Mellem raderne, så at sige. Mellem linjerne, ja. Ja. Har det en forbindelse eller en betydning for os som protestanter, denne udtalelse? Fordi når vi kommer til at se lidt længere hen ad vejen, og den næste udtalelse, som herr Trump kom med, også i den videoklip, som vi så netop under et andet møde, som han holdt under valgkampagnen, der nævnte han også, at i de gode gamle dage, når de protesterede, blev de behandlet meget hårdt, så de ikke kunne protestere igen. Og personligt blev jeg ret overrasket, hvor åben egentlig han talte om det, fordi som protestant, så fik jeg straks associationer, og jeg tænkte, kunne det være, at måske han tænkte på noget andet? Mm. Og jeg har faktisk gjort mig en del umage. Det kan godt være, jeg tager stadigvæk fejl, men jeg har undersøgt, og jeg kommer til det resultat, at det kan ikke være andet, at han tænkte faktisk på protestanterne i middelalderen. Og jeg fik den fornemmelse, at han faktisk håndede disse protestanter, fordi han nævner netop, at de blev behandlet meget hårdt, så de ikke kunne protestere igen. Yeah. Og det var ligesom, det var hans udgangspunkt. Mange af dem blev afrettet, mistede sit liv. Derfor kunne de ikke protestere mere. Jeg synes, når vi nu taler om det, er det også vigtigt samtidig at påpege og understrege, at, og det er noget, man kan undersøge i, der er mange, der uden for Bibelen findes der også andre bøger, som henviser til, hvad der er sket. Fordi den protestantiske protest var ikke politisk. Nej.
Nej. Havde ikke en politisk karakter. Nej. Martin Luther og de andre protestanter ønskede ikke at overtage en politisk magt eller en magt i det hele taget. Men protesten handlede det om egentlig, at man ønskede at reformere kirken, man ønskede at gå tilbage til Guds ord. Og jeg kan godt sige, Michael, fra min side, og jeg tror det er sandt fra din side også, det er ikke ligesom, vi ønsker at kritisere olika mennesker eller kirker. Vi ønsker at lægge frem Guds ord som sanning, og det er Jesus selv, eller Guds ande, Gud selv, som ser det her om den her magt, om USA, om katolske kirken. Mm. Det er ikke jeg, som siger det. Det er Bibelen, det er Guds ord. Yeah. Vi bare påliser, vi vil lægge frem, hvad Bibelen siger. Yeah. Og netop det, jeg vil ønske at gøre på næste slide her, der har jeg en tekst fra Åbenbaring kapitel 17, vers 1, hvor en af de syv engle med de syv skåle kom og talte til mig og sagde, kom, jeg vil vise dig dommen over den store skø, som sidder ved de vældige vande. Og vers 2, med hende har jordens konger bedrevet utugt, og jordens beboere har beruset sig i hendes utugtsvin. Ja. Jeg nævnte tidligere, at den her magt kaldes for en skøkke. En skø på danske. Ja, skøen, ja. Ja. Det er en henvisning til en kvinde, en kvinde som er uren. I Bibelens profetier ser skilt i Åbenbaringsboken. En kvinde repræsenterer en kirke eller kirkesamfund. Og den her kvinde repræsenterer den katolske kirken. I den her sammenhæng ser vi, at kirken hersker over staten, eller bruger staten sin fordel. Så det beskriver en forening af staten og kirken i Åbenbaring 1 og 2, som du læste. Ja. Og det er i den tid, som vi lever i. Johannes skrev det 2000 år siden, eller 1900 år siden. Det er en profeti om forbindelse af staten og kirken, samarbejde af staten og kirken. Ja. Og det ser vi også på den næste slide her, hvor vi læser også fra Åbenbaringsbogen kapitel 6, vers 9, at og da lammet brød det femte sejl, så er under alteret sjælen af dem, der var myrdet på grund af Guds ord, og det vidnesbyrd de holdt fast ved. Ja. Må jeg godt sige noget om det? Ja. Ja. Nu det bliver svært eller vanskeligt for tusindtals sjæler eller mennesker at blive under et alteret. Det er et symbol. Mm. Det er et symbolisk sprog. Det er en beskrivning faktisk, Michael, af disse, som protesterede mot kirken i middelalderne. Det var flere millioner, som døde des, eller afrette des. Og så Johannes ser dem i syn, som om de er under et altere, og liksom de råper ut for hem til rettvisa. Yeah. Så det beviser biblisk historisk martyrer under den medeltiderne. Ja, de millioner mennesker, som led martyrdøden i middelalderen. Ja, og det var ikke endast, det var ikke kun kristne, som døde des. Det var hekser og forskellige mennesker, som gik ikke med i kirkens politik eller dogmer. Fordi der fandtes ikke ytringsfrihed, der var ikke frihed til at tro eller vælge en anden trosretning, eller være ateist. Ja, og det er derfor, jeg tænker, det er så vigtigt for Sverige og Danmark i dag, for at hvis man vil ikke tro, det er fint, tro ikke. Mm. Men det vi står for, det er religiøs frihed, og det kommer at forsvinde fra juden, og det forsvinder, som du ser det, i vores tid nu. Og det kommer vi faktisk ind på lige om lidt netop med, hvad der sker i Danmark og den nye lovgivning, som træder i kraft allerede den 1. januar nu her i 2017. Men jeg tænkte netop på det her. Det er et argument, som faktisk bliver brugt meget lidt i dag med hensyn til den protestantiske reformation. Fordi den protestantiske reformation har jo netop skabt muligheden for, menneskerne kunne vælge Gud fra. Ja. Og stadigvæk leve et frit liv, livet har ytringsfrihed og har de samme rettigheder som alle borgere i samfundet,
med eller uden at tro på en Gud. Yeah. Og det er jo takket være blandt andet Martin Luther, som har været en af forkæmperne for at skabe denne frihed, som vi nyder godt af i dag her i Danmark og i Skandinavien. Det var en kamp, som tog en lang tid, når USA grundades, eller Amerika, Nordamerika grundades, då pilgrimer kom dit. Och även Luther och några av de andra reformatorerna, till slut, de ville liksom påtvinga sin egen tro på andra också. Till exempel, folk kunde inte döpa vuxna i Europa i Luthers tid eller efter Luther. Och då fick de fly till Nederländerna eller Holland och Storbritannien. Och sedan frihet kom i USA. Men där också i begynnelsen, det var olika kolonier där. Och en koloni var en tro, eller ett samfund, kyrkosamfund, en annan koloni var en annan samfund, och så vidare. I processen då grundlagen skrevs, de förklarade frihet från Storbritannien, till slut vann kampen för religiös frihet. Yeah. Men det var inte från begynnelsen i Amerika heller. Yeah. Jag kan se vår time är glas, tiden är kort och tiden går mig hurtigt. Så jeg vil gå videre til det næste slide her. Vi har et punkt her, hvor vi også så i vores videoklip her med hensyn til Kenneth Copeland. Og for dem, som I kender Kenneth Copeland, som måske mange kender ham allerede, er en televangelist, der er knyttet til den karismatiske bevægelse og forkynder det, som han er kendt for, den såkaldte velfærds. Evangeliet, prosperity gospel, som man kalder det på engelsk. Og det er troen på, at man bliver velsignet som kristen og belønnet, hvis man støtter Gud med sine midler og for vores fromhed. Men det som jeg ønsker at påpege her og trække frem, det er Copelands forbindelse til netop Pave Francis og den katolske kirke, som nu er også ved så allerede i 2000 år på Palmer, som vi også så i videoklippen, der nævner Tony Palmer og Kenneth Copeland, at protesten er forbi. Og Tony Palmer siger, hvis protesten er forbi, hvorfor er der stadigvæk en protestantisk kirke? Måske er vi alle sammen katolikker igen. Den 31. oktober 2016. Der var vi i Malmø. Ja, der var vi. Er protesten forbi? Ja, det for alle. Ja. Det beror på, hvem man frågar, men jeg tænker, hvis vi tænker på de store kirker i verden, kan man godt se, at protesten er forbi. Det er historie. Det betyder ingenting. Vi ser framåt, och i dagens kyrkor det är ekumenism som råder. Vi ska alla komma samman för att rädda jorden. Men det går inte. Det är ingen lösning. Vi kan inte gå emot Bibelns profetier. Så för dig, för mig är protesten inte förbi. Det är inte över. Och det finns andra människor som har den samma. Og vi ved, at Bibelen peger på det, som Åbenbaringsbogen også nævner, det, som Gud kalder Jesus restmenigheden. Yeah. Så den protest vil blive båret videre af restmenigheden, af den sidste menighed her på jorden, Guds sande kirke, Guds trofaste mennesker, som vælger at holde fast i Guds bud og Jesu vidnesbyrd, som bliver beskrevet i Åbenbaringsbogen. Vi har en tekst her i og 2. Timotheus her i den næste slide. Må jeg gå til en sak? Det er præcis lig Gud. Han har aldrig brydt sig, eller han bruger ikke store skarer af mennesker. Yeah. Han også kommer mycket med en mennesker, som Gideon til eksempel, eller Simpson. Apostlerne, de var ikke mange. Yeah. De har ikke medler, de har ikke tv-kanaler, så at sige. Ja.
De har ikke en forbindelse med politikere, de har ikke kirker. Mm. Men gennem dem, Gud åstadkom mig. Og vi skal ikke være bange i dag, for at det er så få, som står for sanningen. Mm. Vi skal bare stå der Jesus står med sanningen. Okay. Even om vi, even hvis vi er få mennesker. Ja. Det, og det, det kan være deprimerende, og til tider ret afkræftende, hvis man kan sige det sådan, og, og blive fyldt af modløshed, hvor, hvor man siger, at, at også inde i den kristne verden, flertallet vælger at følge tilbage i de samme gamle spor, som, som man har gjort i middelalderen. Og inden vi går videre, så har jeg her på, på slide 10, jeg vil lige nævne med hensyn til Kenneth Copeland, som var på besøg hos Pope Francis, hvor han skrev denne anmeldelse om sin vellykkede tur på hans, hans hjemmeside. Og hvis vi tager slide 10 her op, der siger han, jeg er så velsignet, hvad Jesus bad faderen i Johannes 17:21, at vi alle må være et i ham, endelig kommer til at ske. Pope Frans er en mand fyldt med Jesu kærlighed. Alle otte, som var til stede under vores møde sammen med ham, blev rørt af Helligåndens stærke tilstedeværelse, og vores kærlighed til hinanden blev styrket grænseløst. Som jeg sagde, jeg er så velsignet. Sikke en tid til at være en troende. Og her har vi linket til Kenneth Copelands hjemmeside. Der er flere ting her, som, som vi kunne sikkert tage, tage hul på. Jeg vil dog lige påpege en ting. Yeah. En af de bærende elementer i den protestantiske reformation var jo, at pavemagten, og nu tænker jeg på, også når vi taler, vi tænker ikke på, på specifikke personer, men på pavemagten som entitet, gennem tiderne, de sidste 500 år, har været betragtet som værende den antikristlige magt af den protestantiske kirke, de protestantiske kirke og den protestantiske reformation. Og det var jo blandt andet det, som var den store adskillelsespunkt i reformationen, under reformationen og for Martin Luther, som var jo en, en katolsk præst og kom ud af den, den katolske kirke. I dag ser vi jo netop en meget kendt person som Kenneth Copeland, som kommer jo fra en protestantisk, eller har en protestantisk baggrund, hvor han mødes med paven og anerkender ham som ikke længere antikristen. Er det? Ja, jeg skulle sige, at måske de sidste 100 år har protestanter ændret sin mening om påvedømmet. De har ændret sig. De har måske 100, 120, 30 år siden. Då var det klart för protestanterna att påvedømmet var antikrist som Bibeln punkterar om. Men i dag är det inte så. Yeah. Och en annan sak jag tänkte på, en annan ting jag tänkte på i versen, han citerar Johannes evangeliet kapitel 17. Yeah. Och i samma kapitel Jesus säger, helga dem genom ditt ord, ditt ord. Helga dem i din, genom din sanning, ditt ord är sanning. Så fundamenten för kyrkan, för att vara en kristen, det är sanningen, som är Guds ord. Yeah. Så man kan inte säga, vi kan komma tillsammans i enhet utan att vi följer sanningen. Yeah. Så det, som er ikke overensstemmelse, det er jo det, er det grundlæggende, det bærende element i kristenlivet. Yeah. Det, som ikke er overensstemmelse med Guds ord, med sandheden, som vi finder åbenbart i, i Bibelen. Yeah. Kommer det fra Gud? Eller hvor kommer det fra? Hvor mange ånder påvirker menneskerne i dag i verden? Ja. Åbenbarelse 16 taler om onda ånder, som samler til sig jordens kunger for at stride mod Gud, den allsmægtige. Yeah. Så jeg tvivler mig på, at det kommer fra Gud, faktisk. Så det er en meget vigtig opfordring til, til alle mennesker i dag, specielt
protestanter til at gå tilbage til Guds ord og studere det. Vi læser her videre på den næste slide fra 2. Timotheus brev kapitel 4, vers 2-4. Prædik ordet, som står frem i tide og utide, overbevis i rette sæt, formand, tålmodigt og med stadig undervisning. For der vil komme en tid, da folk ikke vil finde sig i den sunde lære, men skaffe sig lærer i massevis efter deres eget hoved, fordi det kilder deres ører. De vil vende det døde øre til sandheden og slå sig på myter. Det er som han skrev det i går, eller i dag. Hvorfor er det nemmere for mennesker i dag, som Bibelen profeterer her? Hvorfor ønsker mennesker i dag, og hvorfor falder mennesker i dag for lærer i massevis, som forkynder efter deres eget hoved, fordi det kilder deres ører? Det er Bibelen siger her. Faktisk, det er vi er mennesker. Det er mennesker i 6.000 år. Samme skete med Eva i lusgården. Hende søren kilder det, og da hun lusner det, det var et satan sagde til hende. Så det har noget med vores syndige natur at gøre. Fordi jeg tror, mennesker i stort set har været sådan hele tiden. Men nu ser vi det i kirken. Og alt mere. Hvis vi går videre til den næste person, som vi så i vores videoklip, det er Rodney Howard, som også er en televangelist, og på sin vis er koblet med Kenneth Copeland. Han har været meget aktiv under valgkampagnen, opfordrede amerikanere til at stemme, og i den klip, som vi så, der siger han netop, at du burde skamme dig, hvis du ikke stemmer. Og så vil jeg lige tage den næste tekst op her, som vi har på den næste slide, hvor Jesus siger, at mit rige er ikke af denne verden. Var mit rige af denne verden, havde mine tjenere kæmpet for, at jeg ikke skulle udleveres til jøderne. Men nu er mit rige ikke af denne verden. Jeg tænker på, når Jesus vandrede her på jorden, han holdt sig væk fra staten. Staten gjorde sit, han gjorde sit. Og jeg tror, at han vårt eksempel. Jeg skammer mig ikke, jeg har ikke rystet. Det gør jeg heller ikke. Nej. Nu er vi jo ikke... er jeg stadigvæk amerikansk statsborger. Ja, det er jeg. Hvis det er en sak, som der jeg kommer ifra, de har rystet at legalisere marijuana, jeg skulle ryste imod det. Så jeg tror, man kan rösta mot en sak som är dålig för samhället. Men för personer, jag tror inte det är vårt uppgift. Det kan vara mycket farligt. Hvis vi går tillbaka 60-70 år sedan, så var flera trossamfund involverade i under Hitlers uppstånd och opstandelse til magten, kirkelige trossamfund, som har støttet Hitler til at komme til magten. Troende mennesker, som måske har haft en forståelse, at stemte man på Hitler, fordi han netop kom med udtalelser, som pegede på, at han var kristen og ønskede at støtte kristen og rejse Tyskland tilbage til kristne værdier. Nogle mennesker har kunnet genkende noget af det samme retorik, som har været i det amerikanske valgkampagne, under det amerikanske valgkampagne. Og det er netop det, som du påpeger, det der er vigtigt at sige, at som kristne er vi jo ikke kaldet på at støtte politiske mennesker, på trods af at de lover at bringe frem kristne værdier, og de lover at bruge deres magt inden for regeringer. Fordi vi burde have blevet klogere af historien. Vi skal ikke sætte vores lit til mennesker. Uden til Gud.
Og jeg ser en gennemgående problem, Michael. Kirken har tappet sin magt, sin kraft. Det er ikke, at det har tappet den forbindelse med staten. Kirken har i allmenhet tappet den hellige andes kraft. Og det er det, kirken behøver for at gøre en skillnad i USA og Sverige, Danmark, over hele verden. Det er meget vigtigt, synes jeg, fordi når du siger det, så tænker jeg på et andet spørgsmål. Den virkelige forandring i samfundet, kommer den ovenfra, eller kommer den nedfra? Ja, det kommer fra Gud, ikke sant? Ja. Og der er ingen tvivl om, at som regering, som leder, man kan påvirke via lovgivning, men først og fremmest gennem det eksempel, som man giver som politiker, gennem den etik og den moral, som man viser frem, når man træffer beslutninger, men også som regeringsleder, der har man en forpligtelse at være tro mod en bestemt moral og etik. Yeah. Men forandringen vil jo ikke ske påtvunget. Nej. Det er det, jeg tænker på. Yeah. Kan en regeringsleder påtvinge en bestemt moral over for det samfund? Er det lykkedes tidligere, hvis vi kigger tilbage i tiden? Hvis den er i harmoni med grundlagen, som i USA, for eksempel, da kan man påtvinge noget, om det findes i grundlagen. Yeah. Men den er ganske neutral. Yeah. Jeg kan sige, at tiden er gået. Yeah. Og jeg vil dog afslutte med at gå kort igennem de næste slides her, vi har, hvor vi har igen en citat fra bogen mod en bedre fremtid her på den næste slide. Igen er bogen oprindeligt udgivet af Ellen White i 1858, og hun skriver her under inspiration, at det var frafald, der fik den første kirke til at søge statens hjælp. Yeah. Og dette bandede vej for pavedømmet, som Bibelen og Åbenbaringsbogen beskriver som dyrt. Paulus siger, først skal nemlig frafaldet komme, og lovløsheden menneske åbenbares. Frafald inden for kirken skal altså bande vej for dyrets billeder. Igen, det her er et emne for sig selv. Hvem er dyret? Vi har været lidt inde på det. Hvad betyder denne frafald? Hvad betyder, at den vil bane vej for dyrets billeder? Hvad er dyrets billeder? Hvilken påvirkning vil dyrets billeder have på hele menneskeheden? Fordi det kommer til at blive et valg. Men det kan godt være, at vi tager det op i vores næste program. Yeah. Men jeg vil gerne afslutte her i hvert fald den første del, den første afsnit af dette program. Med disse ord. Vi har været lidt rundt omkring, og jeg håber, at vi har holdt os til sagen, og også at vi har netop trukket frem nogle meget vigtige argumenter ud fra Bibelen, set med Bibelens briller. Hvad betyder det, at kirken forener sig igen med staten, og hvilken konsekvenser vil det få igen, hvis både USA, men som vi vil også se i vores næste program, også en stor del af verden, også i Danmark, har vi efterhånden lovgivning, hvor vi ser denne her indblanding fra den politiske side i den religiøse og den kristne del, hvor man netop angriber Bibelen. Yeah. Og det vil vi komme ind på i vores næste program. Så tak til dig, Jay, igen, og tak til alle, som følger med i dette program, og vi ses næste gang.